Kør vi, gutter. Hjælp hinanden. Det er jo den. Så er det retur! Godt, Mikkel! Der er hænderne! Rasmus, vi fanger den! Kom igen! Så! Afgør det! Godt, Mikkel! Kom til dig, Majo. Helt over. Der er baby der. Kom igen. Blå mand. Hvem tager vi, gutter? Hvem har vi? Længere end det der, August. Kom!
Ja tak. Ja tak. Ja tak. Og spille. Kom, Mila. Kom, Mila. Følg. Kom, Mila. Hvad er den? Hvad er den? Udmærket. Godt, det der. Kom. Godt, Jonathan. Jan, er klar? Du er i større oven i hinanden. Kom, Jonathan. Ja. Kør, Vadon. Milas er derinde. Ja, kom, Milas. Ja. Kom så, Mila! Sjæl, Elfram! Godt. Det kommer her. Ja. Godt, her, det. Ja. Godt, det er rigtig flot. Godt, det der. Ja. Vi skal søge op i linjen fremad, ikke ind på midten. Det er for farligt at kaste den ind på midten. Fremad, Vadon! Kom igen, kom FC! Sådan der! Rigtigt, rigtigt! Kom på, Luki! Igen! Skal vi være tilbage? Så det er lidt værre, ja? Godt, Jan! Kom fast! Stop nu! Det er værre, det er ikke som efter. Hvad er det? Øj! Stærk, Jonathan! Følg ham, følg ham! Sådan! Kom, Sang! Løb, Elias! Kom igen! Kom igen!